Hvorfor når vi bliver holdt ned? Hey, hey, når der bare er mit handle. Hey, yeah, yeah, hey. Nu er der fucking Rolex, hvor de hånden er plaster. Så betal det roligt, jeg siger alting, ja, det så. Hey. Alting er det samme som tiden er en movie, og alle vil være vandam. Så sig til din shabab, og han skal pakke sam. For vi mange hyener er ude, og vi er brandvarm. Ja, vi er brandvarm. Ingen lover alle under nu. Bakken skal fyldes, så vi skal ud. Rolex for det hånd, jeg plaster. Så betal det roligt, jeg sagde alting, ja, det samme. Hey.